Jeg vil nu vise dig, hvordan du kan lave en portion te til din hest. Og i den her film vælger jeg at lave te, fordi det er det nemmeste. Det er simpelthen bare at tage de afmålte urter, hælde op i en skål eller en spand, og så hælde det kogende vand over, og så lade det trække i 15 minutter. Jeg har valgt 3 forskellige urter her, for jeg bruger 30 gram, når jeg laver en portion. Og det her, jeg har valgt, det er hvidløg, det er den, jeg har der, og så har jeg rosmarin her, og så har jeg rød solhat her. Og grunden til, at jeg har valgt netop de 3 urter til den her portion, det er, fordi jeg har en hest, der har lidt hoste, og jeg vil gerne stimulere immunsystemet i forhold til den her hoste. Og derfor så har jeg valgt hvidløg, den er rigtig god til luftvejen, den er lidt slimløsende, og rosmarin, den er krampeløsende, og det er jo det, man nogle gange har, når man har hoste, og så er den også betændelseshæmmende. Og den røde solhat, den er rigtig god til virusinfektioner, og samtidig så er den også betændelseshæmmende. Så jeg har afmålt 10 gram af hver, og så tager jeg dem simpelthen bare og putter op i min skål her. Nu skal I se skålen her, og så har jeg afmålt, jeg har kogt en halv liter vand, og så hælder jeg simpelthen bare det her over. Og så lader jeg det stå og trække i 15 minutter, og så kan jeg enten vælge at sige vandet fra, eller pulveret fra, eller jeg kan vælge at hælde det hele, give det hele til hesten. Når jeg giver det hele til hesten, så er det fordi, jeg blander det op i eventuelt nogle fiberpiller eller nogle rodpiller. Skal hesten drikke det, så vil de nok helst have det uden, men du må prøve dig frem, og så må du se, hvad din hest bedst kan lide. Hvis man synes, smagen er lidt bitter, og her kan du eventuelt smage på det, du skal tænke eller huske på, at det er det samme for dig, som det er for hesten. Du kan jo også godt tåle urterne, så det er ikke kun til hesten. Så derfor put lidt honning i, eller anvend en lille smule lakridsrod, hvis du har det. Og eventuelt en lille smule brun sukker, hvis du har det. Det kan også være godt til at give noget smag, så hesten lettere vil drikke det. Men så simpelt er det faktisk at lave en te, og så skal den bare som sagt trække i 15 minutter, og så kan vi sige velbekomme.